Pedersborg Skole er den første skole i Sorø Kommune, der får udleveret iPads. Om bare 2 uger får alle elever på Pedersborg Skole hver deres iPad. Vi er taget herud for at vejre stemningen og finde ud af, hvor meget eleverne faktisk glæder sig til at få deres iPad. Vi skal nu tale med elever og lærere om deres forventninger til de nye skoleelever. Tror jeg, fordi man kan have et værktøj, altså en ting, der kan hjælpe en også, i stedet for at skulle til det der computer og have den der store, som vi har sammen med en iPad, og så kan den bruges også til at erstatte nogle bøger. Jamen det er som led i ikke så meget en IT-strategi, men i en læringsstrategi i kommunen, at en ny måde at få flere af de børn og unge mennesker til at Jeg tror, at vi kunne få skiftet masser af de der papirarbejde ud, så man kan lave dem på iPad'en i stedet for. Den bliver meget mere aktiv. Det er ikke så meget at sidde ned og lytte på, hvad læreren skal, at selv producere noget til sine kammerater. Jeg tror, at vi vil være mere koncentreret over, at vi er unge, og vi har nok mere lyst til teknologi end papirarbejde. Jeg tror, vi kan stille der computer, som sagt, og nogle af bøger. kopier. Ja, rigtig kopier. Og så kan den på lang sigt, tror jeg, at den kommer til at erstatte en rigtig, rigtig stor del af vores bøger. Ja. Men der skal vi noget længere ud. Det kommer ikke til at ske lige nu her. Nej, det bliver ikke, mens I går i skole. Jamen, det er så et af mine svaghedspunkter. Men jeg ved, man kan lave film, og man kan dele. Det, der er smart, det er, at man kan dele dokumenter og så videre med hinanden. Lave lidt bøger. at arbejde sammen om. Også hjemmefra at få lektier og sådan noget til. Så kan jeg sidde hjemme og lave en del af et gruppearbejde, og så kan jeg lige sende det til Tina, og så kan hun skrive videre og så videre. Det tror jeg næsten ikke kan undgås, at folk vil gå på Facebook. Men jeg synes også, det er okay. Men selvfølgelig, det kan jo også godt være irriterende for læreren, hvis alle eleverne går på Facebook eller sådan noget. Når de sidder og siger, at vi er i gang eller sådan noget, når de sidder og går på Facebook. Men jeg synes, det er noget, man kan tage med. Ja, det tror jeg. Og så tror jeg, at det skal man bare acceptere, at sådan det, og så prøve at minimere det. Og så tror jeg, at i starten vil det fylde meget, fordi at de nu har muligheden. Og så vil det aftage. Ja, og så fordi det er et arbejdsredskab med nogle anderledes ting, og man kan arbejde med, så tror jeg også, det vil blive mindre, end det vi faktisk ser nu, når vi kommer slævende med vaksne og skal lave et eller andet. Og så tror jeg, sådan noget, man kan bruge Facebook til, er jo også, at for eksempel hvis, i stedet for at kopiere 700 med et spørgeskema, når man har projektopgave, så kan man jo lige banke et spørgsmål ud på Facebook. Hvad synes I egentlig om ditten, dutten, datten? Og så går der sikkert ikke meget andet end 4 splitsekunder, så er der 7.000 svar. Ja. Så man kan også bruge Facebook på den måde. Ja. Ja, så ved jeg ikke. Altså, sætte dem til at gøre nogle ting, og så skal de gøre det på iPad'en. Jeg ved det ikke, altså. Det er lidt svært, men jeg tror ikke rigtig, man kan holde øje med, at alle ikke er på Facebook, for det kommer nok til at ske. Det er så at tillade, at det bliver brugt som for eksempel til spørgeskemaer. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt.
Quedaron 60. Så er den rød. Ja. Nummer 2.